Vi skal gå lige ud i 1 time. Og man kan jo ikke gå lige ud i 1 time uden at støde på nogle veje, hvor man skal dreje, så de har nogle straf. Hvad er det, du har? Ja, det er lige. Og jeg læser dem lige op. 1. Agurk, hvis man slår en etter. Løg, hvis man slår 2. Ost, hvis man slår 3. Kiks, hvis man slår 4. Ristet løg, hvis man slår 5. Og 6 er det juice. Og vi har også en terning. Ja, vi har en terning. Ja, vi har en terning med, det er derfor Jonathan har lige set numre. Men i dag, der har vi også vores ven Merle med. Så Okay, nu er vi på vej. Vi går lige ud. ja, så det skal vi simpelthen gøre i 1 time. Så ja, ses næste gang, vi ikke går lige ud mere. Ja, det giver nok mening, men vi kan ikke rigtig gå ind i et træ, så vi kan vælge at gå den her vej, men vi skal først lige tage en straf. Nu er vi nået til træet, som I lige så. Og det er Emil, der tager straf. Ja, jeg starter med at tage en straf, så ja. Og det er 4 kiks. Ja, for den her kiks knoppersmag, vi kalder den, men jeg blev heldig. Jeg synes selv, jeg fik den bedste, så ja. Der er rigtig langt, så jeg tror, det er den rigtige vej, vi har valgt, som I kan se. Okay, nu har vi valgt at gå den her vej. Fordi vi kunne enten gå den vej, men så skulle vi gå lige ud, men det gad vi bare ikke. Og så den der vej, så kommer der bare ikke så skal vi dreje meget hurtigt. Så vi tager den der vej. Og jeg tager straffen. Okay, så jeg har også dum at komme til at kaste terningen, så nu har vi downloadet sådan en app, hvor at det er et hjul, hvor vi bare spinner, hvor der er op til 6. Spændende. Hvad får jeg? Hvad får jeg? 1! Jeg fik 1! Og det er en agurk med plastik. Altså det her plastik, jeg skal også spise. Er I klar? 3, 2, 1. Vi bliver nødt til at tage en straf, fordi ellers så kommer vi til at gå lykkepæk. Okay, jeg fik ost, så ja, lad os gå. Okay, nu har vi gået i 1 time, så vi vil slutte. Husk at like og subscribe. Det blev bare lige en kort video, fordi det gik ret hurtigt, så ja.